I mean, my dad did hate it. Hej alle sammen og velkommen tilbage til den her flotte video. Jeg har igen taget Sassy med. Sassy så i sidste video, hvor hun lagde makeup på mig. Så flot. Hun lukkede med til at lave en, hvad hedder sådan en marshmallows challenge. Ja, challenge. Det gælder altså om at få så mange ind i munden som muligt, og man skal stadig kunne sige, hvad det hedder. Det hedder Chubby Bunny. Man skal stadig kunne sige Chubby Bunny og forstå, hvad det er, man siger. Så er I klar? Er du klar? Ja, jeg er klar. Og vi har lige taget en brækspand med. Sassy, hun har prøvet det før, siger hun. Mm. Jeg har aldrig prøvet det før, og hun siger, at det er en god idé, at vi har en brækspand med. Sådan det. Som så er det. Yes. Du starter. Ja, så. Ja, du skulle sige Chubby Bunny. Men du må ikke tænke på den. Det gør jeg. Okay. Chubby Bunny. Godt nok mund. Okay, jeg kunne have en. Jeg vil lige have den over i. Over i siden. Jeg kan ikke gøre det drejer. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ej, det går galt. Må I snyde? Du snyder det vel? Du snyder ikke. Du sagde hun også sidste gang, vi smittede min makke med dig. Hun har snyder hun så helt vildt. Okay, det bliver lidt mindre, når vi har været længe lidt. Så bliver jeg. Ej, nu bare med master. Og snyder du? Hvad siger din masse med os? Har du taget nøgen samtidig? Er det godt? Det er virkelig store. Chubby Bunny. Den knap ikke lukke munden. Vi har kun to i. Men vi vil slet ikke mærke hinanden mere. Chubby Bunny. Jeg er trænet. Jeg er god. Det kan godt være, at du kommer ikke til at tænke den her, når du er færdig. Jeg har ondt i kvinderne. Må det trække den? Jeg har ikke sagt til at lide bunny. Det har jeg ikke nok. Okay. Kan jeg sidde der og slå? Nej, nu sidder jeg endnu. Chubby Bunny. Jeg kan ikke engang åbne munden, jeg er bange for, at de skubber ud. Chubby Bunny. Jeg håbede, du ikke kunne se det. Ja, de skal bare lige have lidt tid, så skrumper de sådan lidt. Hvor skal jeg gøre den her? Jeg tror, den også går. Chubby Bunny. Hvad kan du gå? Du snedder lige ved at gøre det. Okay, vi ser ikke noget. Men jo længere tid de er der, jo mindre bliver de. Hvad er det, du tykker? Nej, jeg tykker ikke. Ej.
Chocolate bunny. Jeg har problemer. Jeg føler mig som et en. Chubby bunny. Jeg kan ikke flere. Og det var bare frem med chubby bunny. Vi begge tog til 12 konkurrencer. Forskellen for os er bare, du snyder. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få den her ind. Hvis jeg åbner munden, så rydder de ud. Så jeg tror, det er noget, de vil større, det var, hvordan jeg tager dem ind i munden. Så kan du ikke sige noget. Chubby bunny. Chubby bunny. Okay, nu er du klar. Okay, det kan vi sgu prøve på samtidig nu. Ja, vi har så mange ind i munden. Så den der ikke har det gjort. Tænk over så. Åh, det er godt, så der er så. Gør du det?
I can't do that.